Goddag. Mit navn er Busk Hansen. Jeg fik konstateret type 2-diabetes i foråret 2009. Hos min læge fik jeg udleveret et rødt hæfte med instruktion i, hvordan jeg skulle leve i fremtiden. Jeg fik medicin mod forhøjet blodsukker, medicin mod forhøjet blodtryk og medicin til reduktion af kolesteroltallet. Min læge fortalte mig, at man ikke kunne blive helbredt for diabetes, og han fortalte, at man skulle regne med, at det blev gradvist værre efter i løbet af nogle år. Derudover, da jeg kom hjem, så kunne jeg ved på internettet konstatere, at dem, der har diabetes, de havde en dobbelt så stor risiko for at dø inden for en given periode, som dem, der ikke har diabetes. Jeg kunne derudover læse, at man havde en 50% chance for at ende i en rullestol inden for en periode på 5-10 år. Jeg gik i gang med at undersøge området, fordi der var noget, jeg synes, der ikke hang sammen. Som økonom og som samfundsforsker, så brugte jeg min viden til at gennemgå en masse litteratur og forskningsresultater på området, og jeg kunne se, at der var en mulighed for, at man kunne leve, og man kunne indrette sig på en måde, sådan at man kunne blive fri fra sin diabetes, og man kunne undgå medicinering. Jeg brugte mig selv som forsøgskanin, og jeg fik det væsentligt bedre, og efter nogle tilretninger, så var jeg helt tilfreds med det, og jeg begyndte at forklare nogle af mine bekendte, som også havde diabetes, om hvordan de skulle gøre det, og vi kunne konstatere, at de også blev fri fra deres diabetes. Deres vægt faldt, deres æblemaver skrumpede, og deres blodsukker blev normalt, og deres blodtryk blev normalt. Jeg samlede de mange noter, jeg havde, og skrev dem sammen i en bog, og det er det, som jeg kalder diabetesmanualen, som er en vejledning i, hvorledes man skal forholde sig, og hvordan man skal leve for at blive fri fra sin diabetes. I dag er der over 2.000 diabetikere, som har anskaffet manualen, og som følger det der koncept, og de har alle sammen fået det langt bedre, de fleste af dem totalt fri for diabetessymptomer. Min læge har fortalt mig, at jeg er en af hans få patienter, der har været i stand til at sænke blodsukkeret, uden at få forøget medicinering. Og det har jeg gjort ved, at jeg har fulgt diabetesmanualen, dyrket noget mere motion, og ellers haft en fornuftig adfærd. Hvis man kunne blive fri for sine symptomer, blive fri for diabetes, ved egentlig at følge et princip om kost, motion, at så var det langt bedre end at bruge en medicineret tilgang til det. Så jeg gik op til min læge og sagde til hende, prøv at høre, jeg tror, jeg har fundet noget her. Det vil jeg egentlig godt følge. Og vi blev så enige om at lave et forløb, hvor jeg startede med at få medicin, simpelthen for at få blodsukker ned, fordi det var meget højt. Og min glæde var jo, at som sommeren skred frem, så efter 3 måneder lavede vi en kontrol, og der kunne jeg så skære min blodsukkerdæmpende medicin ned til halve. Vi fortsatte så igen, jeg kørte efter princippet i Quit Diabetes-manualen, og efter 6 måneder kunne vi konstatere, at mit blodsukker faktisk lå under det, man normalt ville sige var normal blodsukker.